For at finde ud af, hvordan ARM påvirker hjernen, er det vigtigt først at finde ud af, hvordan et normalt aktionspotentiale finder sted. Ved normalt reaktionspotentiale har vi synapsen her, hvor der bliver frigivet vores transmitterstof, som her er dopamin, som så sætter sig hernede på de her kanaler, som så åbner op for, at der kan komme ioner, plus lavede ioner hernede, lavede den her mere op, så vi får overvægt af plusladninger hernede, så vi får den der strømning her, vores aktionspotentiale. Men normalt får vi også genoptaget vores dopamin igen, så der ikke ligger sig så meget herude i synapsekløften. Så når vi tager amfetamin, skal det ved indtagelse af amfetamin blokerer amfetaminen for genoptagelsen af dopaminen. Så man kan se det bedre. Så hvis vi får amfetaminen herinde i kroppen, i vores, så blokerer det for de her to genoptagelseskanaler. Så gør vi får en meget højere koncentration ude i kløften, som så giver det giver hurtigere aktionspotentiale, så vi altså kommer flere signaler. Det er så det, der giver euforien i det. Det er en antagonistisk effekt, fordi det spærrer på genoptagelsen.